I dag skal vi taste de her to ting. Dr. Pepper med jordbærsmag. Og faktisk kondi med pink limonade. Skal vi ikke starte med faktisk kondien? Fordi det her, det er jo vores verdens populære sodavand. Dr. Pepper. Det ved vi det ikke. Jeg stiller det her. Okay. Starter lige med den første kop, og så en anden kop. Jeg skal bare drikke den her. Seks ud af 10. 4 ud af 10. Så man kan ikke finde den så mange steder, den her. Den her kop skal jeg sgu ikke drikke igen. Så har vi en anden til dig. Nej, jeg skal drikke i dåsen. Okay. Så gør jeg det sådan her. Nu hælder du bare lige det op. Det er cola. Det er nærmest slåsejs. Men jeg kan virkelig godt lide. Hvad giver du? Jeg kan tænke lidt. Hvad siger jeg imens? 8 ud af 10. 10 ud af 10. Ja, så er det jo som altid. Adios amigos. Hej Men hej. ikke endnu. Godt. Og så Nu skal vi lige vise, hvad vi har fået i dag. Altså, Jeg har købt inde i slikbilen. Ikke reklame for det. Jeg har købt dem her. Hov, skal jeg lige se. Alle dem her. De har små nogen. Hygro. der købte vi også vores Dr. Pepper ind. Og faktisk kun den. Bare i det samme center. Jeg har købt alle dem her. Og så også lige et blåt øje, hvis I kan se det derinde. Og så har jeg købt de der Nidos. De er så derinde. Så det er egentlig meget lækkert. Så har vi fået de her majchip af vores mormor og morfar. De er mega gode, de smelter i ens mund. Og de kommer fra udlandet. Ja. Så var det jo vist bare alt for den her video. Ja. Nu er det rigtigt. Enden slutter nu. Hej hej. Adios amigos.